ser mungu wewe ni mwema. Umenipa uzima na kunipenda. Moyoni mwangu nina amani tena. Nimeacha yote niliyoyatenda. Nimeamua nikufuate maana wewe ni salama. Mbele yako najinyenyekeza, Mungu wangu. Nimeamua nikufuate kwa maana wewe ni salama. Na kung'ang'ania nisipate, Mungu wangu. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunipenda. Milele nitaimba sifa zako. Det var en konge, som havde været. Svær død konge. Det gør vi jo selv, konge. Og da han var død, var prinsessen, hans datter, selvfølgelig meget, meget fortvivlet og ked af det. Og hun blev endnu mere fortvivlet og ked af det, da hun fik at vide, hvad hendes far havde skrevet og efterladt til hende efter hans død. For på brevet, som han havde skrevet, der stod der: du kan ikke blive prinsesse her, eller blive dronning her på slottet, hvis med mindre, at du kan bringe solen ind på slottet. Hvis du ikke kan bringe solen ind på slottet, så skal du puttes ned i en kiste, og der skal skrues låg på kisten med store øjne. Selvfølgelig blev prinsessen endnu mere fortvivlet, for hvordan skulle hun kunne bringe solen ind på slottet? Hun tænkte sig grundigt om, og så tænkte hun, måske skal jeg gå op på bjerget, der ligger her ved siden af slottet. Så kommer jeg der nærmere solen. Og så begav hun sig på en bjergbestigning op ad bjerget. Hun faldt undervejs, hun blev revet, hun havde sår, hun blev beskidt. En gang imellem nød hun udsigten, men mest af alt, så kæmpede hun for at komme op på toppen. Og da hun kom helt derop, ja, så blev hun ked af det igen, for hun kunne godt se, at der stadigvæk var rigtig langt op til solen. Og hvordan skulle hun få solen? Så hun måtte gå ned ad bjerget igen, og hun gik bedrøvet ned, kom hen til slottet, gik igennem slotsgården, gik op ad trappen, gik op på sit værelse, låste døren, rullede gardinerne ned, smed sig på sengen og græd. Hvad var det for en umulig opgave, hun havde fundet? Hvordan skulle hun nogensinde kunne bringe solen ind på slottet? Nu hørte hun, at der skete noget hen ved døren, og hun gik hen til døren og så, at der kom en seddel ind ned under døren. Hun tog sædlen op, og så læste hun: du får aldrig solen ind på slottet, hvis du gemmer dig i en låst rum. Det var jo sådan set nok rigtig nok. Så prinsessen gik hen til vinduet, rullede gardinerne op igen, og så kiggede hun ud. Så kunne hun se, at nede ved slotsporten, der var noget tumult, skubbet til nærmest hun, der råbte. Så hun gik ned for at se, hvad sker der nede ved porten. Og da hun kom derned, så sagde vagterne: rolig prinsesse, vi har styr på det. Vi passer på dig. Det er fordi, der kommer en gammel mand med sådan en lille lanterne, og han siger, han vil ind, for han vil hjælpe prinsessen med at få solen ind i slottet. Men rolig prinsesse, vi har sagt, at han skal gå væk. Vi har fået ham væk. Og så tænkte prinsessen, det var dejligt. Der er i hvert fald nogen, der passer på mig. Så gik han op igen, smed sig igen på sengen og var rigtig ked af det. Men nu hører hun så igen noget pusle hen under døren. Hun går hen, og endnu en seddel er kommet ind. Og hun tager sedlen, og så læser hun: hvordan skal solen kunne komme ind på slottet,
når ikke engang en gammel mand får lov at komme ind. Nå, tænkte hun, måske var det ham, der skulle hjælpe mig, og så løb hun ned og sagde til vagterne, hvor er han? Og vagterne sagde, ham har vi altså sendt langt væk. Han er ikke her mere. Og så bad prinsessen om, at der rundt i hele kongeriget skulle sendes bud om, at hvis man så en gammel mand med en lille lanterne, så skulle de sige, at han skulle komme til slottet. Og næste dag gik, og det begyndte at blive sådan hen på eftermiddagen, det begyndte at være skumring, og prinsessen kiggede ud af sit vindue, ud over hele kongeriget, så så hun et fantastisk syn. For fra alle verdens hjørner kom der nu gående i tusindvis af gamle mænd med små lanterner. De var på vej hen på slottet med deres lille lanterne, og prinsessen blev meget forundret og meget glad. Og da alle mændene med de små lanterner nærmede sig porten, ja, så kunne hun se, at det her, det ville gå galt. Det kunne ikke komme ind, og det kunne alle sammen, dem var meget snæver. Så prinsessen råbte ud over slottet, vælt murene, så vælte vi alle slottets mure, og alle mændene kunne komme ind med deres små lanterner. Da prinsessen så ud over det, så kunne hun se, at det lys, der bredte sig, var lige så meget lys, som hvis det var solen, der var kommet ind på slottet. Og så festede hele natten i glæde over, at solen var kommet ind på slottet ved hjælp af små lanterner. Og da det blev morgen, og solen steg op i øst, ja, så blev hele slotsgården fyldt med sol. Og alle sagde, du klarer da ikke at være sådan, at solen skinner herinde i slottet. Og så forstod de, hvad der var sket. Fordi når murene var væk, så kunne solen komme ind på slottet. Prinsessen havde løst sin opgave. Hvad har den her historie med kærlighed at gøre? Og hvad har den med konfirmation at gøre? Jo, kongen elskede sin datter, og han gav hende en opgave, fordi han vidste, at hun kunne løse det. Samme opgave får I i dag i ren kærlighed. I skal bringe solen ind i jeres liv, og det ved I, at I kan. Men I skal ikke gøre det alene. I får brug for, at der er nogen, der kommer med deres lanterne og lyser på jer og sammen med jer. Og alle dem, der sidder her på bænken ud for jer i dag, og som senere kommer nok flere til, sidder hjemme omkring bordet sammen med jer. Jeg ved, at de gerne vil lyse med deres lanterne sammen med jer. Og den store sol, Guds store sol og kærlighed, den vil også følge jer. Og hvis I tør at lade murene falde, hvis I tør at lade den nogle gange lidt skænde over facaden falde, den som måske er bygget op på køben, ja, hvis I tør det, så vil lyset stråle ind fra Guds kærlige sol. For ved I hvad, unge mennesker? Gud, han elsker unge mennesker. Niende wapi nikimbie uso wako, niende wapi nijiepushe na roho yako, kwa kuwa Bwana nashukuru kwa roho yako Bwana, unilinde na mabaya yote damu yako nisia. Christian Sirusa Kampa Møller, den er mægtig Gud. For Herre Jesu Kristi far, som i dåben har gjort dig til sit barn, han styrker din tro, han giver dig håb, og velsigne og bevare dig i sin kærlighed alle dine dage. Jesus sagde, enhver som hører mine ord og handler efter dem, skal ligne en klog mand, Lord, I redeem.
Glory be the Lord our Redeemer. Oh yeah. Glory be the Lord our Redeemer. Every day. Hey. Glory be the Lord our Redeemer. Glory. Glory be the Lord our Redeemer. Praise and glory. Glory be the Lord our Redeemer. Every night. Every night. Singing glory. Glory be the Lord our Redeemer. Glory. Glory be the Lord our Redeemer. Glory. Glory be the Lord our Redeemer. Every day. Glory be the Lord our Redeemer. Glory. Glory be the Lord our Redeemer. Glory. Glory be the Lord our Redeemer. Every night. Who can say so boldly, had it been the Lord on my side, we would still have come this far. Nobody can. He has been a solid rock. We all have rested and laid all our troubles on this rock. And so we are singing, we are dancing unto the glory of the Lord. He has proven himself so worthy on this rock. And so we are singing, we are dancing to the glory of the Lord. He has proven himself so worthy in all our praise. Singing glory be the Lord. Glory be the Lord our Redeemer. Singing glory. Glory be the Lord our Redeemer. Glory be the Lord our Redeemer. Every day. Every day. Every night. Glory be the Lord our Redeemer. Glory. Glory be the Lord our Redeemer. Glory be the Lord. Glory be the Lord our Redeemer. Every night. Yeah, just say a me. Not me, I come to cry. But say a bow. No, no, trish war. Now I'm okay. Eliah is right. You're all a me. I care about faith. And I will fail. About your color. The Wakasha. I fall. I lay. I fall. I lay. I want to say more. I bless you, yeah. No call the son of the fan. No son of the fan. Be for me, yeah. Be for me, yeah. And I'm bad. And I'm bad. Hey! Be for me, yeah. Encore une fois je me livre, mais t'as choisi de me laisser. Une page se tourne dans mon livre, et mis un mot m'a blessé. Je t'aimais à mourir, mais j'ai fini mal aimé. Sans toi j'ai du mal à vivre. Dis-moi qui a eu tort, qui s'endort plein de remords. Nana linga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh, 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 oh. Zongelanga, zongelanga mon bébé. Zonga. Recommence à zéro. Amour n'a pas eu, maman. Pour toi
j'ai tout donné, mais toi t'as tout gâché. J'donnerai même ma vie pour te voir, mon bébé. Rends-moi la vie moins dure et reviens, mon bébé. Reviens. Pour toi j'ai tout donné, mais toi t'as tout gâché. J'donnerai même ma vie pour te voir, mon bébé. Ja, jeg vil gerne sige et par ord om min lillebror. Er du der? Først og fremmest vil jeg gerne sige tillykke med, at du har sagt ja til at træde i de voksne skrækker. Nu er du blevet en voksen dreng, og ja, Christian har altid været en dreng med masser af krudt i, og han er rigtig god til alting. Men der er nogle ting, Christian ikke er så god til. Christian er for eksempel ikke god til sådan det der med at komme frem og tale og sådan noget. Men det er han blevet meget bedre til. Han er blevet sådan lidt mere åben, end han plejede at være. Hvilket også er et tegn på, at Christian er på vej til at udvikle sig. Han bliver lidt ældre. Udover det, så har vi en lille planlagt noget. Det er fordi Christian har begyndt at drikke øl. Christian har begyndt at drikke øl et par gange, og han fortæller sommetider, hvordan det føles, når det er, han drikker et par øl. Så vi skal have fire blandt publikum her til at komme herop, der skal prøve at bunde øl med Christian. Og det er konfirmanden, der bestemmer, hvem det skal være. Du skal vælge fire. Okay. Kan hente øl? Skal hente øl, Lars? Det kan ikke være far. Hvad vil du se? Kan hente øl? I skal hente øl. Jeg tæller ned fra tre. Jeg kommer lige sådan, jeg kan se. Fordi det er mig, der dommer, så jeg bestemmer her. Man kan godt sige, at man skal tælle ud. Ja. Bund eller resten i håret, venner. Er I klar? Nej, vent, vent. Skål, vi kan lige skåle jo. Ja, og vi skal da alle sammen lige have en fælles skål lige inden. Skål, venner. Selvfølgelig har jeg ikke noget. Og jeg tæller ned fra tre. Niklas, er du klar? Eller kan du ikke finde ud af det? Er I klar? 3, 2, 1. Det var på nu. Nu. Kom så, Christian. I skal da hen på konfirmanden. Der er ikke en ommer. Vi havde en klar vinder, det var jo Niklas. Ja, det var godt. Og ja. Og ja, Niklas, ikke også? Du får faktisk en præmie. Det var ærgerligt for de gamle, og det var det også ærgerligt for Christian. Måske var du ikke helt klar til at træde ind i de voksne strækker, hva'? Ja. Ja, jeg vil stadig gerne bede om ro. Ja, det var så det, Christian var dårlig til, som vi kunne se. Han er rigtig dårlig til at bunde i øl. Ja, men ellers er han rigtig god til mange andre ting. Christian er også dårlig til sådan noget som mime eller tegne eller sådan noget. Og ja, Christian er sådan en dreng. Han går rigtig meget op i sig selv. Han går rigtig meget op i sin udseende. Christian, han kan bruge flere timer på toilettet for at gøre sit face pænt og flot. Altså, der sker ikke en forskel, men ja, Christian han går rigtig meget op i det her. Derfor så skal Christian, jeg skal bede Christian om at komme herop igen. Han skal ikke have sminke på. ja. Christian, det du skal, det er, at vi har nogle ting, som du skal mime.
Du ved, du skal demonstrere, Christian. Ja. Uden ord. Du må ikke sige noget. Så der vil jeg gerne bruge... Jeg vil gerne bruge Christians mor til at komme herop. Du må gerne rejse dig op. Og så vil jeg gerne have David også med herop. Hvad med mig? David. Og så synes jeg, at vi skal tage Frederikke med os. Igen, det bliver lidt kompliceret. Vi klæder på grund af pladsen. Men jeg tænker, hvis... Ja, yeah, Christian, du står her. Og så står mor og dag. Ja. Okay. Så Christian, han har fået det at vide nu. Nu er det tid til at mime. Du vælger, hvem der skal gætte. Ja, og du vælger, hvem du synes, der skal gætte det lige nu. Okay, jeg vil gerne have Frederikke gætter. Så Christian har valgt Frederikke. Ja. Okay, du går bare i gang. Er det to forskellige ting? Det er den ene ting, du skal mime. Okay. Kan du se mine? Ja, det ved jeg godt. Okay. Det er den første ting. Og Frederik, hvis du gætter den, så får Christian en præmie. Okay, ja. Frederik gætter på kjole, hvilket var rigtigt. Det var et godt gæt. Derfor så får du din første præmie, Christian, og det må du gerne have op. Der er ikke tape på, Christian. Han får jo så noget i forhold til at rengøre en hud, på grund af Christian altid går op i sit ansigt. Og han bruger tid på toilettet, og han elsker bare det her, så ja, det er derfor, du får det første. Og godt gættet af første runde. Har du valgt en? Hvad for en? Er det ikke mor, der skal vælge? Nej, ja, altså, nej. Du må gerne vælge mor. Jeg vælger mor. Da må jeg huske min gæt. Nej! Fuck. Altså, ja, mor er måske lidt dårlig til at gætte. Ja, men kan jeg godt vælge en anden? Nej, du bor fanger, så det er mor. Fuck, må jeg lige se det igen? Ja. Okay, skal jeg bare starte? Ja, du går bare i gang. Basketball gætter mor på. Nej. Vi starter med hår, mor. Nej, lad være med at gætte, Emil. Mor gætter håndbold. Var det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og det er jo så på grund af, at Christian også har været god til håndbold. Han har gået til håndbold, og han elsker rigtig mange sport. Eller mange sportsgrene, undskyld. Ja, yeah, han har gået til håndbold, hvor han var på første hånd. Ja, så droppede han det, fordi Christian kan ikke lide ting i lang tid. Så startede han til basket. Så ja, så er det din præmie. Det er næste præmie, som du har fået, eller? Ja. Ah, hold lige. Og det er ja. Ja, tak, Jeffa. Tak. Jeg siger, den sødeste søster i hele verden. Jeffa er den sødeste søster i hele verden. I hørte det selv. Jeg er den sødeste søster i hele verden. Næste. Hvem skal gætte? Altså, jeg tænker, det er fars tur, du tænker. Ja, far, han gætter. Fuck. Kan du vide det? Hvad er det? Kan jeg godt bruge en person? Du må gerne bruge en person. Haha, kom op, Emil. Skal jeg tage Emil? Ja, ja, tak. Ja, yeah. Christian gætter på politimænd, hvilket også er rigtigt, det er korrekt. Ja, og det er bare sjovt, at han vælger Emil som demonstration, fordi Emil kan godt lide politi. Ja, det var så det sidste præmie, Christian han får. Værsgo. Det var ikke mere gæst. Det sidste præmie. Det er min gave til ham.
AirPods! Ja, han får umuligt. AirPods. Umuligt! Mener det? Ja. Fuck, mand! Nej, det er det jo! Ja, han har, ja, det er rigtig AirPods. Det er en smidgave, Christian. Ja, og grunden til, at han får de her AirPods, det er fordi Christian har fortalt mig, at hvis nu han fik AirPods i dag, så vil han blive rigtig, rigtig glad. Så vil det være den bedste dag. Derfor, og han sagde faktisk også, at han næsten vil græde. Hvilket så næsten kan se, at han gør. Ja, det var det, jeg havde, og så synes jeg da lige, vi skal skåle for Christian. Og så siger man, Christian længe leve. Hurra! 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 Tillykke igen. Sugar daddy, and she don't want nobody but me. You like it when I go crazy. You, I can never live. Oh, oh, have you seen my Amarula? So sweet and fine like Amarula. She comes in the morning Amarula. Still have her in my night time Amarula. Gives me hangover Amarula. But I don't care, no Amarula. So smooth and clean like Amarula. Don't ever touch my Amarula. She don't get drunk easily. She can dance till 5 in the morning. Make the people say you and I don't come from earth, no. Fire, fire upon my ruler. She can be my controller. Maybe my own ruler. And it is only you, yeah. Yes, I be a sugar daddy. And she don't want nobody but me. You got me going so crazy. I don't want nobody but you. Amarula, oh, have you seen my Amarula? So sweet and fine like Amarula. She comes in the morning Amarula. Still have her in my night time Amarula. Kiyande kama ndege hawanae. Tuogele na tupae. Kwenye kiota tukakae. Minawe uje nikubebe.
chekuchi na hotale minawe. Unakula pia wala unafito, chuchu za kunitoa majicho hata uvegunia. Bado uko simple unapendeza, shepu sinia kiuno kijiko. Chumani wanipa madiko diko, kifungua koki ya nini mafuriko. Meniweza kuma baby teyamu. Mon amour, existe aqui de todas as rosas que tem no jardim. No jardim, essa forma você é louca. Me deixa com água na boca quando toca. Meu body fica no lume. Vamos pra mamá, pra papá, por fazer essa menina. Menina mais linda do mundo. Exata choco choco que me toco. A mamacita que me tombalou. Que me tombalou. Exata choco choco que me toco. A mamacita que me tombalou. Que me tombalou. Uma baby te amo. Mbatu na kupoteza misizani Tuende Zanzibari kwenye marasha karafu. Tukale na pweza forothani the way.
you whine or you walk and attack. So when you take body like a rocket, it a spark. If it is a hit on the girl, them top chance. Hey, white, black, brown, slim or round, me not care. No matter the time of day, them fi get slay anywhere. Me no rich, but if a silent man a millionaire. Girl, if you have a tidy, fling it in here. Me get, hey, Miss Fatty, Fatty, you a murder. Millie love me the way you twist and I turn up. I thought I'd love her, my girl, you a burn up. A nice girl, you me never ever heard of. Hey, Miss Fatty, Fatty, you a murder. Millie love me the way you twist and I turn up. I thought I'd love her, my girl, you a burn up. You a burn up, yo, hey. Wine around, make your trunk eat it grown. What a girl, and they will mix up them style with Willie Bones. I dance, we confidence, so no time for sit down. Miss a big up all of the girl, and who know they will silly stunt. Hey, I mean, kitty with the hygiene. Oh, roll up into the dance, always nice and clean. Hey, I mean, the proper looking wifey. From your avatar team, Millie, you're not sliding in. Hey, Miss Fatty, Fatty, you a murder. Millie loving the way you twist and I turn up. I thought I'd love her, my girl, you a burn up. And I say, girl, you me never ever heard of. Hey, Miss Fatty, Fatty, you a murder. Millie loving the way you twist and I turn up. Act like lava, girl, you a burn up. And I say, girl, no, me never heard of. Kitty, they pretty, so they dog them a bark. Oh,